Nice. Hej. Vi er jo ved at gå den tid i møde, hvor man skal til at ud og finde sin varmere jakke her til efteråret og vinteren. Og det jeg leder efter i en efterårs- og vinterjakke, det er selvfølgelig en, der kan holde mig varm, for det er skidevigtigt i kolde Danmark. Og at man selvfølgelig også skal se nice ud. Det er også vigtigt. Og jeg har været inde i butikken og vælge 5 efterårs- og vinterjakker, i hvert fald lidt varmere jakker, og så prøver jeg at komme nogle forskellige outfits med de her jakker, så I kan få en fornemmelse af, hvordan man kan style jakker, der også har farve og som også er sorte. Men tænker bare, at I kan se med, og så kan I se, hvilke 5 jakker jeg har valgt.